Det er fra vores Klinik Info. Jeg vil give en lille indføring i, hvordan man opretter et kvalitetssystem på intranettet i vores Klinik Info, og hvordan man bruger det i forhold til akkrediteringsprocessen, som vi skal igennem. Man logger ind og går på kliniksiden. Det er klinikkens egen side. Der er dels det lille intranet, hvor man kan sende nogle beskeder rundt til en anden i klinikken, og dels er der det, som det nu handler om, det er selve kvalitetssystemet, muligheden for at oprette det her. Man kan vælge hvilken som helst opbygning, som man ønsker. Jeg vil anbefale, at man bruger den opbygning, som man er vant til at bruge, hvis man har en form for et kvalitetssystem allerede. Ellers kan man vælge, hvilken opbygning man vil. Der er et forslag til en opbygning, som jeg vil vise om lidt. Men man opretter en mappe her, giver den et navn, skal tage stilling til, hvem der må læse dokumenterne i mappen. I langt de fleste tilfælde, der vil det jo være os alle sammen, der skal læse det, men der kan være nogle situationer, for eksempel hvis det er en mappe, man lægger kontrakter eller mus-samtaler eller andre ting, at det måske kun er indehaverne, der skal kunne læse det, når man har den rettighed som indehaver. Men i de fleste tilfælde er det også alle sammen. Så gemmer vi den, så ligger der en mappe der. Vi laver lige en til. Så er der 2 mapper. Kan vi lave nogle undermapper, der kan vi også lave så mange vi vil af dem. Vi kan lave en til. Sådan der. Så har vi lidt at starte med. Når man skal oprette et dokument, så siger vi vil lave et dokument herinde i undermappen. Trykker man der. I princippet kan man gøre 2 ting. Man kan vedhæfte dokument. Det vil være ofte, hvis det er sådan lidt større dokumenter, eller noget, man har scannet ind. Eller, så går man på vælg arkiv. Får du dit arkiv op her, så kan du vælge på din computer, hvilket dokument du vil vedhæfte. Så tager vi den der. Vælger den, så lægger den sig ind her. Det er en mulighed. Næste mulighed, det er at indtaste dokumentet. Det vil sige, hvis du enten vil skrive det direkte ind, eller hvis du vil copy-paste noget ind, som du har i for eksempel Word-format eller hvilket som helst format. Og der kan du jo vælge et dokument her. Der har vi et her, der hedder retningslinje for patientidentifikation. Det er en retningslinje, vi har fundet et sted, som vi synes, den vil vi gerne have ind. Så kopierer vi, copy-paster vi bare den ind. Der. Altså Ctrl-C på PC eller Command-C på Mac. Og så for at sætte det ind, Ctrl-V eller Command-V. Så er den inde her. Du kan stadigvæk redigere i det herinde, og du kan gøre med det, hvad du vil. Slette og så videre, og skrive til. Og så kan du lægge links til, og det kan være en god ting, hvis det nu er noget, du vil lægge ved, som kan være relevant for det her dokument. Lad os sige, at lad os nu sige, at det handlede om for eksempel diabetes. Så kan du vælge at lægge DSM's diabetesvejledning ved. Der ser du bare, der kopierer du simpelthen bare linket, går herhen og markerer det sted, hvor linket skal ligge. Så går du herop i den der lille kæde, der hedder Indsæt link. Tryk på den. Definerer du, det er et eksternt link. Sådan der. Så lægger du linket ind der. Kopierer det ind. Så skal det åbnes i samme vindue eller et nyt vindue. Jeg kan bedst lide at åbne i et nyt vindue. Det er mere overskueligt. Så siger du OK. Så ligger den her. Så når du næste gang går ind for at læse dokumentet her og trykker derpå, så går den direkte ind til det link. Linket kan også være en YouTube-video for eksempel. Hvis du har et eller andet, du gerne vil have demonstreret, eller hvad ved jeg, så skal du simpelthen bare kopiere linket til YouTube-videoen, og så klister det ind, som jeg viste lige før. Man kan også sætte nogle billeder ind, et fotos ind, hvis man vil det. For eksempel vil jeg have et billede ind her. Hvis du har et billede, som du
det her for eksempel, det er noget billede af skulderen, jeg ved ikke lige, hvorfor det skal ind der, men det kan du vælge. Kopierer du det, går du herhen, og så siger du, i stedet for på kæden, så trykker du den ved siden af, som hedder indsæt billede. Trykker på den, og så kopierer du det ind der. Og det er i samme vindue, og det er et internt link. Siger du OK, så kommer billedet ind der. Og det vil man også i princippet kunne gøre med nogle videoklip, men det ofte vil være nemmere at bare linke til et YouTube-klip. Men nu har du, så længe du arbejder med dit, hvis du nu vil gemme din skitse til dit udkast, så skal du trykke på den her slå til klade, fordi så kan du gå ud igen, uden at den gemmer sig som et regulært dokument, og så kan du gå ind igen og arbejde med det. Men det gælder for alle dokumenter, at uanset hvad, så skal den have et navn. Det handler lidt om også at lave, dels at man kan finde det selvfølgelig, og det giver mening, men også at man opfylder nogle dokumentstyringskrav. Du skal sige, hvor længe gælder det. Gælder det i et års tid eller 2, så definerer du det. Siger en revisionsdato eller udløbsdato. Så skal du lave et kort tekst. Hvad er formålet med beskrivelsen? En kort tekst om dokumentet. Og så skal du finde ud af, hvor i dit system. Det var de her mapper, vi lavede lige før. Der vælger vi at lægge den ind under den der undermappe. Vi kan også lægge den et andet sted, hvis vi vil det. Men vi vælger den her undermappe. Derudover så skal vi sige, og det er smart det her, synes jeg, hvor i den danske kvalitetsmodel hører den her instruks hjemme. Det vil sige, den havde noget med retningslinje for patientidentifikation. Og det er der jo en patientsikkerhedskritisk standard, der hedder her. Sætter vi vinger af der, så ligger den så derinde under. På den måde vil du løbende kunne holde øje med, hvad har vi, som opfylder den danske kvalitetsmodel, hvad har vi af instrukser, som har med den danske kvalitetsmodel at gøre, og løbende følge med der. Ja, du skal jo igen tage stilling til, hvem der må læse dokumentet, ligesom med mapperne. Igen, det vil i de fleste tilfælde være os alle sammen. Og så kan du, nu har vi kladen slået til, så selvom vi gemmer, så vil den ikke blive oprettet som dokument. Men når vi nu har gennemgået den, og alle i klinikken er enige om, at det her, det er sådan, den skal være, så hvis vi trykker på gem og log, så ligger den sig så bliver den logført, og det vil sige, den ligger sig i en historik-logbog i kvalitetssystemet. Det vil sige, du kan altid, hvis du går ind om et år eller 2 og redigerer i det, og så vil du altid kunne se, hvad var det oprindelige dokument. Og det er for at tilgodese de dokumentstyringskrav, der er i den danske kvalitetsmodel. Nu gemmer jeg denne her. Kan du se, så ligger vores artikel, eller vores dokument ligger her. Vi kan gå ind og læse på det. Vi kan teste lige, at linket virker. Det gjorde det, mens enten. Går vi tilbage igen. Og vi kan se, hvor ligger den så i henhold til den danske kvalitetsmodel. Der ligger den derinde. Der lå en i forvejen, som jeg lige kan fjerne, hvis vi vil det. Men det som en anden funktion, som er rigtig smart i forhold til akkreditering, det handler om, at vi ikke skal opfinde den dybe tallerken selv alle sammen. Det er herovre i det her kartotek af viden og dokumenter. Der har vi opbygget en struktur, som omhandler, som dækker alle funktioner i en almen praksis. Det har vi gennemgået, og der vil være nogle dokumenter, for eksempel instrukser på nogle kliniske ting, som ikke hører til under den danske kvalitetsmodel. Så dem kan vi ligge her, for eksempel under undersøgelse og behandling, eller nogle andre mere sådan personalemæssige ting, som ikke hører til. Men så der vil være nogle dokumenter, vi kan ligge i det her, som ligger her. Men hvis du kun vil se, hvad har vi i den danske kvalitetsmodel, hvad har vi i akkrediteringssammenhæng, som vi kan høste af til vores eget system, så trykker du på den her nede. Og der kommer så opbygningen af den danske kvalitetsmodel frem. Og der ligger vi så, når vi finder nogle gode artikler, nogle gode dokumenter, instrukser, procedurer, så ligger vi dem ind her. Og det gør vi fra vores Klinik Infos side.
Så hvis nogen af jer har nogle gode instrukser i den her sammenhæng, må I meget gerne sende dem til os, så vi kan dele dem til andre. Men der kan man for eksempel se under utilsigtede hændelser, der ligger 3 forskellige dokumenter der. Man kan gå ind og læse dem og sige, er det noget, vi gerne vil bruge til noget? Ja, det ser fornuftigt ud, det her. Man kan printe for eksempel, hvis man vil det hernede. Hvis vi gerne siger, at den her instruks, vil vi faktisk gerne have i vores system, så går du herop og siger kopier dokument. Trykker der, så er du over i dit eget system. Så det er jo din opbygning her. Den vil vi gerne have til at ligge her under vores undermappe, eller den her undermappe for eksempel. Og den ligger så automatisk under den mappe, som den hører til i den danske kvalitetsmodel. Så siger du gem. Så ligger den her under din lokale opbygning, og under akkreditering ligger den her under utilsigtede hændelser. Så på den måde vil du hele tiden kunne følge med og kunne se, hvor langt er I kommet i forhold til akkrediteringen, og på den måde vil I også hele tiden kunne høste af andres erfaringer herovre fra. Der er en søgefunktion, som jeg ikke lige har nævnt, men hvis man søger på for eksempel UCH, så vil det også komme frem, hvad er der af instrukser, som omhandler det. Der kommer de frem der. Så vi håber, det her er en stor hjælp for jer derude, og ønsker bare held og lykke med arbejdet.